Dags. Mit navn er Tom Kampmann. Jeg er vært på Verden ifølge Seermagasinet. Jeg har også skrevet en digtsamling med titlen Det er, som det er. Den indeholder blandt andet digte om dannelsesårene, og også et par tegneseriedigte om Steve Rober og Mike Normand og Modesty Blaze. Hvis du kunne have lyst til at få fat i et eksemplar, så kan du gå ind på siden digte.kampmann.dk og bestille bogen. Og Kampmann er med et N. Dags og velkommen til Verden ifølge Seermagasinet. Podcastserien, der tager en overflyvning af 60'erne, 70'erne, 80'erne og tilbage til nutiden, og nogle gange bliver der også fløjet lidt ind over fremtiden. Jeg hedder Tom Kampmann, og jeg har hver gang en gæst, en medvært, der tager turen sammen med mig. Min gæst og medvært er den her gang Palle Schmidt. Du er forfatter, tegneserietegner og illustrator. Du står bag de grafiske romaner Blodets konkubine og Stiletto. Du har lavet miniserien Thomas Alsop sammen med den amerikanske tegneserieforfatter Chris Mickiewicz. Du har også arbejdet sammen med forfatteren Jesper Wung-Sung, kendt som gæstemedvært på Verden ifølge Seermagasinet. Og det er i forbindelse med tegneserierne Diego og Dolly og Den Uægte. Og du har også arbejdet sammen med forfatterparret A.J. Kaczynski omkring tegneserieudgaven af deres prisvindende roman Den sidste gode mand. Og du står selv bag en række bøger, blandt andet Exit og Sidste omgang, bogserien om drengen Nelson, som du skriver sammen med Line Leonhardt, og I har sammen lavet trilogien om Ludvig og Leo. Og så laver du podcasten Plotcast, og så laver du videoerne på nummer 9.dk. Palle, tak fordi du vil mødes med mig her. Ja, tak. Og tak for den flotte opremsning af alle de her utrolig mange ting, jeg råder mig ud i. Det er ikke altid nemt at ridse mit CV op. Det er meget all over the place, som man siger. Og du lagde også mærke til, at jeg tog faktisk en ordentlig mundfuld luft ind. Du var nødt til at tage en dyb indånding undervejs, ja. Det er rigtigt. Ja. Vi sidder til Copenhagen Comics, Danmarks største tegneseriefestival, som foreløbig er blevet afholdt 11 gange. Senest sidste år, hvor der var 4500 besøgende i Øksnehallen. Nu er den dog flyttet til Valbyhallen i omegnen af København, hvor der også bliver budt på et program med både talk, cosplay, danske og udenlandske tegneserieskaber og udstillinger som så mange gange før. Og den har ikke skiftet navn til Valby Comics endnu. Ikke endnu, men hed den ikke noget andet til at starte med? Den hed faktisk... Den hed der noget andet til at starte med. Den lå ude i Valby Kulturhus, der mener jeg, i Vandløse Kulturhus, der hed den ikke Copenhagen Comics. Det har vi begge to glemt. Den hed noget med... Ja, der hed noget andet, men så der er mulighed for at skifte navn igen. Lige nu sidder der en masse lytter og flår sig selv i håret over, hvordan de to nisser der, ikke? Kan pludselig begynde at travle sådan en sweater op, uden at kunne strikke den sammen igen. Vi aner ikke, hvad det er, vi laver. Det er lidt pinligt. Det er sikker på, at det kommer. Det kommer i nat, når jeg lægger hovedet på puden og skal til at falde i søvn. Så kommer jeg pludselig i tanke om navnet, og så ringer jeg til dig 2:00 i nat. Og der er jo en regel i forbindelse med podcasten her. Det er, der er måske 2, ikke? Man må ikke slås, mens man optager. Og det andet er, vi bruger ikke Google, mens vi sidder her. Jamen, det kan jeg godt lide. Det er også noget råd. Ja. Nej, vi googler ikke noget. Nej, vi må... Det kan være, hvis der kommer en eller anden ind her. Nu sidder vi i sådan et backstage-rum her. Det kunne være, hvis der kommer en eller anden ind, der lige vidste det, så kunne vi jo fange vedkommende og sige, hvad var det nu? Comics hed til at starte med. Ja. Og jeg har faktisk lige læst et opslag, som handlede om de første par gange, der blev holdt den her tegneseriefestival under et andet navn. Men nu er det røget helt ud af stratosfæren igen. Og der kan vi jo kun sige til vores forsvar, det er jo fordi Copenhagen Comics er et ufatteligt godt navn. Stærkt brand, det er det. Så lad mig endelig holde fast i det navn. Og jeg tror da også, det er godt, at det er internationalt navnet der. Det synes jeg, der fungerer super godt. Altså, det er bare lækkert. Og så hedder det jo også Coco i sådan for short, ikke? Mm. Det kan også noget. Selvom de første mange gange, jeg så det, så tænkte jeg, hvad fanden er Coco? Men nu har jeg fundet ud af det, så det er jo godt.
Det er jo ikke den første tegneseriefestival, vi møder hinanden på. Vi ser hinanden til nogle af de andre festivaler, både i Forum og i Dokken i Aarhus, hvor der bliver afholdt Art Bubble. Hvad betyder de her festivaler for dig, som den her udøvende kunstner, du er? Det betyder utrolig meget, at der er et sted at gå hen og møde folk og vise sine ting, og der er noget community og sådan noget. Altså, det synes jeg betyder utrolig meget. Jeg vil sige, min entré ind i dansk tegneserie, altså dengang jeg stod uden for dansk tegneserie og kiggede ind, der var der jo virkelig gang i den derinde, og jeg var dybt inspireret, og det var en oplevelse ude i noget, der hed Baltoppen i Ballerup, som virkelig sådan cementerede, at det var den vej, jeg skulle. Og det var nemlig en tegneseriemesse, der var derude, og der hang originaltegninger. Jeg tror, der var noget af Lars Hornemann, og jeg havde lige mødt Peter Snejbjerg og var fuldstændig starstruck over ham, fordi jeg var vild med Hybernauten og det der sådan hårdkogte amerikanske, han lavede der med vilde action-ting og monstre og nøgne damer og alt muligt. Jeg var dybt fascineret af hele det der tegneseriehalløj. Og jeg kan huske, at jeg stod der på Baltoppen og kiggede på de der originaler, der hang på udstillet, og sagde til mig selv, Palle, næste gang, så hænger du der. Så jeg var virkelig sådan en fyr og flamme. Og så gik der bare 10 år, hvor der ikke var nogen tegneseriemesse i Danmark. På det tidspunkt, hvor jeg stod udenfor og kiggede ind, der var Seriejournalen, Billedstorm, der var Fahrenheit, Achtung, antologier, der var noget, der hed Gale Streger, en antologi, hvor jeg faktisk på den festival blev introduceret for nogen og fik en connection der og kom ind og skulle lave noget til den antologi. Der skete så meget i dansk tegneserie der i midten af 90'erne. Og altså lige da jeg fik hentet mit surfbræt og kom ned på stranden, så var der bare ørken så langt som øjet rakt. Alle de der magasiner lukkede. Kulørte sider var vist allerede lukket på det tidspunkt, men det var jo helt klart også noget, jeg havde samlet op i antikvariatet og dyrket, og var blown away over, at der var danskere, der sad og lavede de her ting. Fordi for mig inde i mit dumme hoved, der var det jo helt, altså der var tegneserier noget, der blev lavet over i USA. Eller forfatter, altså drømme om at være forfatter eller tegneserieskaber, det var lige så godt drømme om at være enhjørning eller sådan noget. Altså det var helt fjollet. Det kan jo ikke lade sig gøre. Så det skød jeg bare ud af hovedet og tænkte, det kan man nok ikke. Og det der møde med nogle af de der danske tegneserieskaber og se nogle af de der originaler, der hang udstillet inde på det kulørte bibliotek og komme på festival og sådan noget, det var jo med til at gøre, at jeg forstod, at det her, det var muligt. Der var faktisk nogle mennesker, der kunne lave det her og levede af det. Og de lavede nogle fede ting. Og altså det der med at stå og kigge på de der originaler, og tænke, hvordan, altså når man åbner en tegneseriealbum, så står den sorte streg jo bare altid super skarpt, og man tænker, hvordan kan de det? Hvordan er det overhovedet lavet? Der er også slet ikke nogen fejl og sådan noget. Men når man ser originalen, så kan du se, der er fejl. Der er dækket med dækhvid, og nogle steder har de klippet en lap ud og klistret henover. Og de der store sorte flader, som her på forsiden af seriemagasinet nummer 198, der ligger foran mig, hvor der er den her knaldsorte skygge under den her trippeldækker, må det være, flyver. Det er jo bare så lækkert, og man tænker, hvem der bare kunne lave det. Men da jeg så de der originaler hænge, så kunne jeg jo se strøgene, og jeg kunne se, gud, det er jo bare lavet med en spiritus. Jeg har en spiritus. Det vil sige, jeg kunne i teorien lave det der. What, mand? Altså, det sagde mig. Det var fuldstændig vildt for mig. Så man kan sige, det var bare ærgerlig timing, at det lige lukkede alt sammen. Mit første tegneserieprojekt overhovedet var faktisk en kort historie. Jeg havde selvfølgelig haft nogle kuldsejlede tegneserieprojekter undervejs, som aldrig blev færdige. Allerede da jeg gik i folkeskole, havde mig og en kammerat en stor plan om en eller anden stor vampyrhistorie eller et eller andet science fiction. Det blev aldrig til noget. Men min første sådan færdige tegneserie var en lille historie på måske 9 sider eller sådan et andet, som var sådan noget detektiv noir noget, som blev antaget af Gale Streger, og det skulle udkomme. Så var der lige noget i sammensætningen af bladet, så mit bidrag blev lige skubbet til nummeret efter, og så lukkede bladet. Så den udkom aldrig, og det var lige sådan på et hængende hår, altså som i Indiana Jones, hvor han lige ruller ind under døren, inden den er ved at lukke, og lige når får sin hat med ud. Sådan var det, da jeg udkom på Bogfabrikken i 1999 med mit tegneseriealbum De Lange Næsers Nat, som du slet ikke nævnte på din lange, fine liste der. Ellers. Men det var lige før, at Bogfabrikken også var færdig med det pjat. Altså,
Og særlig Jens Peter Akker, der bare var den mest knarvorende pessimist, og jeg kom der med alle mine ambitioner og sådan noget, og han sagde sådan, ja, bare det ikke koster mig noget, du ved, så kan vi godt gøre det, og sådan noget, og jeg var i fjernsynet, og jeg var sådan lidt, jeg var i fjernsynet, og sådan noget, det er ikke fedt. Nå, jamen, det var da fint, siger han. Ja, det kunne jo også være, det giver noget på salget. Nej, det gør det ikke. Det er ikke for at sige noget dårligt om det, eller det skal du bare vide, det gør det ikke. Okay, så hvis man havde et sted, man gerne ville gå hen og få sine drømme knust, så var Jens Peter Akker et godt bud. Nej, det er selvfølgelig, han var jo en stor hjælper, en stor fødselshjælper for min sådan ligesom var ind i tegneserie, fordi han udgav mit første album, og fordi han overhovedet svarede. Det tror jeg aldrig Carlsen gjorde, da jeg sendte dem breve. Men Jens Peter var tog mig ind og på den måde under sin vinge, ikke? Og det samme gjorde tegnestuen Gimle, hvor jeg var medlem i 12 år og sad i samme rum som Peter Snejbjerg og Ole Komol. Og det, altså jeg tror ikke, jeg var ikke den, jeg er i dag, uden dem. Det var ligesom der, jeg trådte mine barnesko og lærte faget og arbejdsdisciplinen, og vi fandt ud af, hvad man skulle tage i timen for at lave storyboard og sådan nogle ting, og begyndte netop at få en eller anden biks banket op, som ellers aldrig ville være blevet til noget, tror jeg. Så det der med at have nogle forbilleder, jeg kom ud af en lang tangent, men nu kommer jeg tilbage til det, du egentlig spurgte om. Hvad betyder de her festivaler? Altså netværk, og det at kende nogen, der laver det her, det betyder ufattelig meget. Og jeg er kun glad og stolt over, når det lykkes mig en gang imellem at møde nogle unge, eller børn for den sags skyld, som man kan se, man får tæt et eller andet lille lys inde bag deres øjne, de forstår, at det her kan faktisk lade sig gøre. Man kan give dem en eller anden form for udstrakt hånd og sige, hey, du er sgu også velkommen her. Der er plads til alle ved buffeten. Og du behøver ikke lave det samme som mig, bare lav dit eget, og ja, der er masser af pladser, og du tager ikke noget fra os andre ved at være her, så det er kun fedt. Du rammer jo ned i en tid, hvor at det jo faktisk var, som du siger, totalt nedadgående for tegneserier. Den sidste tegneseriemesse blev holdt i Baltoppen, og så gik der 10 år, før der dukkede en op igen. Og på det her tidspunkt begynder det også at rasle ned for seriebladene for alvor. Det var i den epoke, som vi snakker om i 60'erne, 70'erne og 80'erne, der blev tegneserier udgivet i millionoplag. Det lyder jo temmelig mærkeligt i dag, men hvis man lagde alle de her tegneserieblade sammen, så taler vi om samlet millionoplag i Danmark, ikke mindst. Og så kommer altså den her periode, hvor at det er sjældent, man oplever, at et populærmedie nærmest sådan skal reboote sig selv igen, men det er jo så det, der er sket. Og det er også derfor, vi selvfølgelig har som omdrejningspunkt det her med 60'erne, 70'erne og 80'erne. Nu er du barn i 70'erne. Hvordan var du selv, da du var en lille dreng, og hvor var det henne, du var en lille dreng? Jeg var en lille dreng, sådan lidt all over the place, fordi min far var læge, så vi flyttede enormt meget i min barndom. Men uanset hvor vi boede hen, så var der helt klart, at tegneserier fyldte en hel masse. Så ned på det lokale bibliotek, eller ned i kiosken, kunne hjælpe mig, ikke? Og købe Sølvpilen hver dag eller hver uge for sin lommepenge. Det fyldte meget. Altså de der tidlige tegneserier, Buffalo Bill, Sølvpilen, også seriemagasinet, tror jeg nok, jeg måske missede i høj grad, men lånte på biblioteket de her store samlinger, der kom med alle mulige mærkelige pulp-agtige ting. Så jeg ved jo, det ligger der så dybt nede i min tegneserie-DNA. Men altså, jeg var da bare en nørd, og det blev meget tydeligt, sådan i 8. og 9. klasse, hvor at, jeg kom ind i en klasse, hvor at der kun var 5 drenge. Og de faldt i 2 kategorier. Der var de seje,
Det var Gert og Jakob, de gik i sådan nogle amerikanske fodboldjakker og røg smøger og havde bumser og kærester og sådan noget, og de var fuldstændig en anden verden. Det var slet ikke noget, det var overhovedet ikke. Og så var der mig og de andre to, og vi var så nørderne, ikke? Alt for let, Gert og Jakob. Ja. Jeg har ingen beef med dem overhovedet. Og det sjove var jo, at jeg kom fra en tidligere klasse, hvor jeg egentlig følte, at jeg lå sådan ret langt nede i hakkeordnen, og jeg ved ikke, om der var tæsk, men altså, hvis der lå sne, så skulle man da være lidt forsigtig med at krydse skolegården, fordi der blev delt nogle gode vasker ud og sådan noget. Vi kastede også nogle gange med isklumper, og jeg røg altså på skadestuen, der fik en lige på læben. Ja, men det var rædselsfuldt at gå i skole, synes jeg. Jeg havde hvert sekund. Men som jeg siger til folk, når de spørger, hvordan jeg blev god til at tegne, i matematiktimerne. Jeg blev rigtig god til at tegne i matematiktimerne. Jeg fulgte ikke rigtig med på, hvad der skete op ved tavlen, og forstod ikke så meget af det, men jeg havde altid gang i et eller andet med at sidde og tegne noget. Og på et tidligt tidspunkt kan jeg huske, at der var nogle af de andre, der ligesom opdagede, at jeg kunne tegne. Hvad var det? Freddy Krueger, jeg tegnede et eller andet, og så kom der nogen, der spurgte, må jeg ikke få sådan en og sådan noget? Og så tror jeg, min mor måske havde en kopimaskine på sit arbejde, så fik jeg kopieret nogle af dem, og så farvelagde jeg dem, og så solgte jeg dem for sådan en 5'er eller et eller andet. Det har været sådan noget 6. 7. klasse, så du var ikke momsregistreret på det tidspunkt? Det var jeg ikke. Det blev jeg først i 98, og har så levet af det siden. Ja, men nej, jeg har ikke... Der var jeg ikke... Det må skattevæsenet give mig fripas for, fordi de penge er brugt på krudtugler og hvad hed de... Bjørnebryg. Bjørnebryg, det var slet ikke. Det gik lang tid før Bjørnebryg. Det var jeg tænkte på de der bolcher der. Det var sådan noget, de havde jo blandt selv slik, hvor man kunne få sådan noget 10-øres slik. Ja, så det var en anden tid. Nej, jeg tror hele tiden, jeg har fundet glæde og fornøjelse ved at falde ned i de her verdener. Gru-magasinet, Dracula-tegneserier og sådan noget. Og så på et tidspunkt blev jeg jo radikaliseret af Marvel-universet. Og var medlem af Edderkoppeklubben, eller hvad det hed, og fik det der... Marvel-klubben, og fik alle de der blade ind ad døren. Også nogle af dem, jeg ikke brød mig så meget om. Men jeg slugte alt, hvad der kom på dansk af den slags. Og X-Men og sådan noget. Men altså, helt tilbage fra jeg gik i første klasse, jeg husker, der var en, der havde sådan nogle sko med Superman-logo på, som jeg var vildt fascineret af. Og han havde været i USA og havde sådan nogle af de der tynde, virkelig dårlige blade der, med alle mulige annoncer for mærkelige ting i, og man tænkte bare, what, man kan få alle de her ting, what, man kan vinde en kasse med 1000 små soldater i, det var helt sindssygt. Og man kan få røntgenbriller, så man kan se kvinderne uden tøj på. Ja, præcis. Ja, jeg ved ikke, om jeg forstod, at det var det, man skulle bruge dem til, men jeg kunne i hvert fald huske, at jeg har set en annonce for det. Ja. Men, og det har du selvfølgelig også haft snakket om i mange andre af de her programmer, at i dag kan du jo bare, hvis du ser et eller andet, du er interesseret i, så kan du google det, eller nu har de jo lavet sådan en dims på din telefon, sådan Google, søge, dudelut. Så hvis jeg nu ser din case til de her høretelefoner, du har liggende på bordet, så kan jeg hive min telefon frem, og så kan jeg aflæse den, og så finder den ud på nettet, sådan en case, og så kan den fortælle mig, hvad det er for et brand. Så jeg kan jo finde alting. Hvis jeg ser et eller andet, så kan jeg bare finde det. Og det er reverse image search på Google. Ja, det er det, og det er jo i virkeligheden ikke særlig spændende. Altså i gamle dage, hvor ting var sjældne. Min fætter, der havde en landspeeder fra Star Wars, den der brune en, han flyver i A New Hope, ikke? Altså, jeg har jo aldrig set sådan en. Altså, og man kunne ikke finde den nogen steder. Den var ikke i nogen butikker på et tidspunkt. Jeg vil sige, jeg blev ikke taget for butikstyveri, for det var det ikke. Men jeg blev mistænkt for butikstyveri, fordi at jeg var samlet på de der Star Wars-figurer. Og man stod jo altid nede i BR, eller hvad butikken nu hedder, og bladrede i de der Star Wars-figurer, for at finde den, man manglede. Eller finde en sjælden en. Og så pludselig, så var den der. Der var en, jeg manglede. Og jeg kunne jo ikke købe den, for jeg havde jo selvfølgelig ikke penge med. Der var heller ikke noget med kreditkort jo. Så jeg havde ikke penge med. Så jeg var nødt til at gøre et eller andet, så den ikke blev taget af nogen andre. Så jeg skjulte den ned under en hylde. Og det blev jeg taget i.
og mistænkt for at være ude på ballade. Og i virkeligheden, så var det bare sådan, hvorfor jeg skulle købe den senere? Jeg skal bare hjem og hente pengene. Og det var så ynkeligt. Men så det var min kriminelle karriere, der lige blev ridset op der. Det var, at jeg ikke engang tog varen med ud af butikken, men gemte den ned under en hylde. I håb om at komme tilbage senere med penge for at få betalt for det. Men ting var sjældne dengang, så det var en anden tid. Det der med at finde et hæfte eller en actionfigur eller et eller andet, en sjælden bog på biblioteket eller et eller andet, det var jo bare det vilde. Og så selvfølgelig at komme ind i Fantask, og ens hjerne bare eksploderede og drev ned ad væggene, altså, fordi at der havde de bare en masse af de her ting. Det var også sådan, jeg kom ind i, at både gennem min fætter, der havde et Dungeons & Dragons sæt, men også de her tinfigurer, de havde inde i Fantask, som jeg købte alt for mange af, uden rigtig at finde ud af, hvad jeg skulle bruge dem til, men de var bare fede. Det var noget, der tændte fantasien og fortællelysten og glæden ved det der univers, man bare kunne dykke ind i. Jeg kan forstå, at det, at du kunne tegne og rent faktisk skabte dig en lille forretning ud af det, det gjorde så, at du ikke blev set på som en nørd, men rent faktisk sådan en, der måske havde lidt status, hvis jeg aflæser det rigtigt. Nej, det var ikke sådan, det var kun i ganske korte perioder, at det lykkedes mig at slippe fri af nørd stigmaet ved at tegne lidt tegninger til nogen, også måske nogle af de seje. Jeg tror ikke, at det var noget, jeg sådan på den måde... nu kommer vi tilbage til Gert og Jakob, som jeg ikke har tænkt på i mange... Alt for lat, Gert og Jakob. Men det, jeg ville sige med det var, at vi var simpelthen ikke på deres radar. De var ikke ude efter os, eller kanøflede os, eller noget som helst. De registrerede slet ikke. Vi var ligesom en stol. Man flytter den bare, når man skal forbi. Altså, det var ikke noget, de havde ikke noget ondt efter os eller noget. Vi var bare slet ikke interessante. Vi var en stueplante. Altså, det var fuldstændig ligegyldigt. Det var sådan i de senere år af min folkeskoletid, men selvfølgelig var jeg nørd. Altså, det var jeg. Først var jeg jo tyk. Jeg var en lille tyk dreng, da jeg var barn. Det er svært at tro på i dag, skal jeg så sige til lytterne. Valbefedt og sådan noget, og virkelig dårligt til alt sport. Og det var jo sådan, når de skulle spille fodbold i frikvarteret, så var det sådan et... jeg var altid den, der stod sidst tilbage, når der skulle vælges hold. Og hvis ikke jeg stod sidst tilbage, men næst sidst, så var det sådan et, okay, så tager vi Palle på hold, men så skal vi også have Søren med. Altså, eller også så starter vi med 2 point, fordi de vidste bare, at det, jeg var god til, det var at få bolden i hovedet, eller fumle og falde. Så jo, helt klart en nørd. Og da jeg så holdt op med at være tyk, så havde jeg så fået bøjle i mellemtiden. Og da den kom af, så fik jeg briller. Så, og det var ikke natbøjle, du havde? Nej, det var the full Monty. Togskinner, helt balance. Altså, jeg var helt klart en nørd. Jo, helt sikkert. Det var jeg. Man må kunne lave en videnskabelig formel med, at os, der bliver valgt sidst i rundbold og i fodbold, og som får bøjle på og har briller, det lægger man så sammen, og så kommer der så tegneserier ud i den anden ende på en eller anden måde. Der må kunne lave sådan en formel for det. Ja, eller også så kommer der sådan en eller anden virkelig ærgerlig IT-milliardær ud i den anden ende. Jeg ved ikke, altså det kunne være, det var sjovere at være sådan en. Jeg har helt klart altid flygtet ind i de der verdener og kunne tilbringe timer af mit liv på værelset med at tegne og finde på. Men måske var det også bare kedsomhed. Der var ikke så meget fjernsyn dengang. Så jeg tænker da nogle gange på, når jeg ser også mine egne børn og sådan noget, hvor meget tid, hvis de keder sig en lille smule, så kan de jo bare sidde og scrolle i TikTok i flere timer. Altså, der er jo ikke, du bliver jo ikke nødt til at kede dig. Man behøver ikke engang kede sig, når man står i kø i bageren. Altså, det kan folk ikke engang holde ud. Så hiver de telefonen frem og står og tjekker et eller andet. Kedsomhed, som jo helt klart var det, jeg oplevede i matematiktimerne, det tvang mig til at gøre et eller andet med den energi, jeg ligesom havde i mig. Og det blev så til tegninger. Så havde jeg ikke kedet mig, men bare kunne tage telefonen frem, så ved jeg ikke. Det kan da godt være, at jeg bare var så blevet sådan en sofa-kartoffel i stedet for. Og så er tingene cirkulære. Vi sidder her til Copenhagen Comics, og det er noget, der er groet frem igen, og vi kan jo mærke, at der er hektisk aktivitet derude. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg faktisk, der er rigtig mange unge med på den her messe den her gang, faktisk i forhold til, hvad der plejer at være. Det
er monsterfedt. Altså, så kan man så sige, hvis man er en almindelig borger i det her land, og bare læser kulturnyheder, eller ser fjernsyn, eller følger med i, hvad der ellers sådan sker, så tror jeg, at rigtig mange vil være overrasket over at høre, at der faktisk bliver lavet rigtig mange tegneserier i Danmark, og at der netop er hele den her comics-scene. Så man kan sige, der er gode ting og dårlige ting ved der, hvor vi er lige nu, hvis man sådan skal tage pulsen på det danske tegneseriemiljø. Altså, da jeg kom ind på Gimle for eksempel, og i tegneseriemiljøet i det hele taget, så var der jo én kvinde i hele Danmark, der lavede tegneserier. Det var Susie Bæk, som jeg sad på tegnestue med. Hun var den eneste, der var. Der var ikke andre. Så var der Nicoline Werdelin. Hun boede så i Berlin, tror jeg, og havde ikke noget med, eller var det, ja, det tror jeg nok, og havde ikke noget med det danske tegneseriemiljø at gøre. Der var ingen, der mødte hende. Hun var fuldstændig væk og ikke en del af det. Du var en kendt avistegner, som lavede en tegneseriestribe til Politikken i mange år, som hed Café. Det er rigtigt. Men hun var ikke en del af det der tegneseriemiljø på den måde, så hun var ikke på radaren heller. Men der var ligesom én kvinde, der lavede tegneserier. Nu er der jo rigtig mange kvinder, der laver tegneserier, og også mange unge kvinder, der laver tegneserier. Og diversiteten og bredden i det, der kommer ud, er også helt vildt. Da jeg startede, var det jo sådan, der var ligesom, der var først 3 spande, man kunne havne i, synes jeg. Den ene spand, det var selvfølgelig dem, der havde læst Tintin og Asterix, fransk-belgisk inspireret. Det var næsten 80% af alle, der lavede tegneserier i Danmark. De prøvede at lave noget, der lignede Tintin, ikke? Og så var der en lille gruppe, som havde læst amerikanske tegneserier. Det var mig og Peter Snejbjerg og en lille håndfuld andre. Og så var der en sidste, som var dem, der havde dyrket noget underligt noget, sådan noget lidt undergrundsagtigt. Men den gruppe var så nærmest endnu mindre, ikke? Nu synes jeg, der er en kæmpe bredde på, hvad folk har ligesom slugt af tegneserier, og som har været med til at forme dem som tegneserieskaber. Det er jo alt fra selvbiografisk graphic novels til mærkelige scenes, som folk tegner med big cool pen, til nogen, der laver noget virkelig sindssygt højt kvalitet, stjernedygtigt tegnet, som som Stjernfeldt, eller som Christian Højgaard, eller Snejbjerg, eller sådan nogle. Altså, som laver nogle vilde ting med pen og blyant. Og også nogen, der laver noget, som nærmest ikke kan genproduceres, som er trykt med sådan noget, hvad hedder det, misoprint eller isoprint? Det hedder risoprint. Og det ved jeg, fordi jeg har lavet noget i risoprint, det skal jeg ikke tale mere om. Men riso, det står rent faktisk for rice and soya. Så det er ris og soja. Så hvis der ikke er farve nok i ens udgivelse, så kan man jo bare sige, at der skal mere soja i rullen. Ja, det vidste jeg simpelthen ikke. Ja, men så lærte jeg også noget i dag. Det er jo godt. Men jeg synes, diversiteten og bredden er rigtig stor, og der er netop, som du siger, en kæmpe også following af gæster til sådan noget som Copenhagen Comics. Jeg var jo lidt bekymret for, nu hvor de flyttede ud af Øksenhallen, om det ville betyde, at der kom færre mennesker. Men det er jo så åbenbart kun sådan nogle elitære københavnertyper som mig, der synes, det er fedt, det ligger lige der ved siden af Hovedbanegården. Jeg tror, rigtig mange andre synes, det er praktisk, at det ligger et sted, hvor de kan komme til i bil og parkere gratis. Så det lader til at være en stor succes indtil videre. Jeg har nærmest ikke haft et ledigt øjeblik, siden jeg åbnede min stand her klokken lidt over 9 i morges. Der har været fart på. Der har nok været mange unge gennem tiderne, som er kommet herude i Valbyhallen, som du er, og hørt heavy-koncerter og meget andet, som vi ikke rigtig har lagt mærke til. Der har garanteret også været teknofester og alt muligt andet herude. Ja. Men vi sidder med seriemagasinet nummer 198, som er fra 1976. Og nu du snakker om de kvindelige tegneserietegnere, som manglede på det tidspunkt, så er her rent faktisk spiren til, hvad der er blevet Vogue-bevægelsen senere hen. Det er et læserbrev fra Lise Larsen i Dalmose, og det er så på Vestsjælland, som skriver noget om det her, som man i dag vil kalde, at tegneserier er meget mandet. Yes. Så hvis du kunne tage Lises læserbrev, så kan jeg så læse op af det lidt lange svar, som redaktøren af seriemagasinet, Uno Kryer, kommer med på det tidspunkt. Okay, så jeg skal læse det her.
Og jeg skal ikke... Du skal ikke lave noget. Kirsten Birgit Schøtz-Kreds Hørsholm med kvindestemme. Det er godt, du lige stoppede mig fra. Ja. Og dog. Ja. Altså nu, lige inden jeg læser det her højt, så skal jeg lige komme med en anekdote, fordi Chris og jeg lavede en reading af Thomas Alsop. Vi lavede sådan en lille historie, der hed The Case of Dead Uncle. Og den lavede vi sådan en højtlæsning af på sådan en på sådan en bar et eller andet sted i Brooklyn. På en scene, der blev vist billeder, og så skulle vi ligesom læse højt, og vi havde de her forskellige roller. Og jeg havde så fået tildelt de her asiatiske restaurantejere, som jeg skulle læse højt. Og det er så 10 år siden, eller lidt mere, ikke? Og jeg kastede mig bare ud i den her halsbrækkende, virkelig, altså, set i vore dage, racistiske impersonation af, hvordan asiater taler. Og det var fuldstændig, altså, jeg sværger, der gik et sug af sådan forfærdelse gennem rummet, da jeg begyndte med at læse højt, men jeg var sådan lidt, nu er jeg jo gået i gang, og jeg vidste ikke engang, hvad det var, jeg gjorde forkert, for jeg var bare sådan en dum dansker. Og bagefter, så tænker jeg jo bare, gud, hvor er det godt, at der ikke var nogen, der optog det der. Det ville jo man jo være blevet cancelled så hurtigt, altså. Så jeg kan lige forestille mig, hvordan det har lyttet. Ja, jeg skal nok lade være at traumatisere nogen med det. Og Lise, ja. Alt for let. Lise, hun skriver, ellers er jeg lidt træt af Carolina Yes og Agent Corrigan. De hører til i samme mølpose, som noget andet, hun har snakket om tidligere. Corrigan er fremragende tegnet, men det hjælper ikke stort, når handlingen er under lavmålet. For eksempel SM-191. Hvad er det for vilde og farlige dyr på Stillehavsøerne, der refereres til? Jeg mener ikke, sådanne fandtes i min stoletid. Der skal nok stå skoletid. Men det er jo også nogle år siden. Og bliver vi nogensinde fri for de lækre bikiniklædte damer med barmen væltende ud over alle bredder, eller med stramme læderstøvler med stilethæle? De må være ret ubekvemme og hæmmende for disse actionkvinder. Det er trods alt 10-20 år siden, at damer skulle se sådan ud. Så alle gamle er vel ikke... og så gamle er vel ikke alle agentserier. Så hun er lidt ude med riven i forhold til de der klichéer, og det har hun jo fuldstændig ret i. Vi hører lige Uno Kryers svar her. Kære Lise, jeg synes, du udtrykker dig både kort og klart. Dit problem er ikke sprogligt, men består i, at du har så meget at sige. Jeg vil give dig ret i, ikke er mange piger, som beskæftiger jer med serier. Du er den første i mit liv, jeg har hørt tale med indsigt om emnet, bortset fra en eller to, som har arbejdet med de ting i en menneskealder. Jeg tror, du må affinde dig med, at hvad du har imod Johnny Hazard og Phil Corrigan, er, at du ikke bryder dig om serierne. Det er, at du ikke bryder dig om deres kvindeholdning. Jeg mener selvfølgelig ikke, du sympatiserer med den, men de fejl, som disse serier har de serier, du kan lide i ofte endnu højere grad. Rip Kirby færdes i et overklassemiljø. Alle pigerne er vilde efter ham i hver serie. Myte. De udtrykker sig ens og beskæftiger sig oftest med uvigtige ting som mode, modeller eller rigmandsdøtre. Jeg kan opvise utallige eksempler på, at Rip ikke regner dem for sine ligemænd, og det gør han for øvrigt heller ikke, når det gælder hans tjener. Dick Tracy, SM Solo 22. Dick siger lige over halvt ind i bladet, enhver, der er gammel nok til at stjæle en andens kone, er gammel nok til at komme i fængsel. Her og mange andre steder omtaler Dick Tracy altså ligefrem kvinder som så fast ejendom, at man ligefrem kan komme i fængsel, og at stjæle dem. Bemærk at sige stjæle ikke gør indtryk, så de selv går. Nej, hos Dick bestemmer kvinderne ikke selv. Så er der en serie, du kan lide med en kvindelig hovedperson, Modesty Blaise. Har du nogensinde tænkt på, hvorfor tegneren og fortælleren har gjort sig al den ulejlighed med at fremstille en mandlig ledsager for Modesty, som de kan godtgøre har et rent platonisk forhold til hende? Simpelt, min kære Watson. Der skønnes, at de fleste aviser købes af mænd, som så læser deres serier. Disse mænd vil ikke tro på, at Modesty kan klare alt, hvad hun klarer alene, fordi hun er en kvinde. Hvis hun havde en kvindelig ledsager, vil læserne tro, hun var lesbisk. Den går ikke. Hun må ledsages af en mandlig hjælper, men de må ikke gå i seng med hinanden, for så synes mændene ikke, hun er hovedperson mere, men bare ledsagerens pige. Derfor vil de blive jaloux, derfor stakkes isolerede vildermænd. Hvis du bemærker, at for Modesty indimellem lov til at mødes med en fremmed mand, som er i hendes soveværelse, og på bar, men som hurtigt fjernes fra serien igen, men man ser dem aldrig i seng sammen, så vil Modesty tabe ansigt, for hvis hun var dominerende, vil hun ikke være tiltalende, og hvis hun ikke var dominerende, var det heller ikke så godt.
For hvem kan have en hovedperson, som ligger passivt i en seng og lader sig dominere? Ja, og det fortsætter faktisk lidt det her svar her, og er jo et fantastisk svar på det her tidspunkt, og viser jo så også, kan man sige, en redaktør, som også har indsigt. Ja, altså der er helt klart noget tidsbillede i det, selvom han også godt kan lide at høre sig selv snakke, ligesom vi jo selvfølgelig også kan her, kan man sige. Men Modesty Blaise er ikke noget, jeg har læst vildt meget, men jeg opfatter det jo sådan lidt som sådan en modsvar på James Bond, som jo også var den her toksiske helt på en eller anden måde, som bare lagde damerne ned på stribe, og hvis de lavede noget ballade, så kunne de få en flad, ikke? Ja, altså, man er nødt til at indlede alle samtaler med, at det var en anden tid, men det synes jeg jo, der også er kommet noget opgør med. Og jeg helt klart, tegneserier, da jeg startede med det var da også klart, at der var ikke noget, man kunne spejle sig i som kvinde og tænke, jeg skal da ind og lave noget af det, fordi det var da klart ekskluderende, det var mandlige helte, og det var lavet af mænd alle sammen. Så hvor var der ligesom plads til en? Det synes jeg, vi har fået et opgør med. Det er jo super fedt at opleve, at der er så mange flere kvindelige tegneserieskaber. Noget, der så til gengæld jo er en ærgerlig udvikling, som jeg egentlig ville have sagt før, så kom jeg fra det, men det med det gode og det dårlige. Den ærgerlige udvikling er jo, at det er forsvundet ud fra almindelige menneskers radar fuldstændig. Tidligere fandt man jo tegneserier i kiosker og i alle boghandlere, og nu er de bare ingen steder. Altså, de er der ikke. Du kan ikke finde dem, og boghandleren har dem ikke. Og hvis de har, så sætter de det under humor. Altså, der står Craig Thompsons Blankets ved siden af 101 pruttevidtigheder, du ikke kan undvære. Altså, det er sgu bizart. Og de er fraværende i kulturprogrammer, de er fraværende i kultursektionen i aviserne, der er intet om det på, de bliver næsten ikke anmeldt nogen andre steder end mærkelige nichesteder som nummer 9, som jeg også bidrager lidt til en gang imellem. Så der er både positive ting, jeg synes bredden er helt vild, jeg synes talentmassen er helt vild, og jeg synes det er fedt at opleve det her community på Copenhagen Comics for eksempel, eller på Artbubble. Men samtidig for, kan man sige, almindelige mennesker, som ikke dyrker tegneserier eller er inde og tjekke på nummer 9 og sådan noget, så tror jeg, det er fuldstændig usynligt for langt størstedelen af dem. Men det er helt klart, at den der diversitet er noget, der... Og ikke fordi jeg skal rose mig selv, men det var da et valg, jeg var med. Altså, det var klart et valg, da jeg lavede mit første sådan store album i farver, Blodets konkubine, at en af hovedpersonerne var en kvinde, eller en pige, og det var også et valg, at hun havde kort hår og ikke kæmpe barm, og at hun grundlæggende set opførte sig som sådan en som en hård nyser, en mandlig legemorder, som var sådan lidt en rolle, hun tog på sig, og hun var virkelig en stjernepsykopat. Men jeg forsøgte i hvert fald at lave en anden kvinderolle, end dem vi havde set. Og det var meget magtpåliggende, at også, det er også et makkerpar med en mand og en kvinde. Det var også en del af det, at det ikke skulle handle om, at de to skulle knalde. Altså, det var ikke det handlede om. Tværtimod ender de med at skyde hinanden, så spoilede jeg lige. Men alle skyder hinanden i det album der, så ja. Men det du så får bindet sløjfe på, det du snakkede om i starten, det der med, at der faktisk var lidt det der hul i 90'erne til et godt stykke op i 0'erne, og vi skal måske faktisk helt op i 10'erne. Det er jo lidt det hænger sammen med her, og man kan jo sige, der er jo en grund til i dag, at en serie som Modesty Blaise er en, som vi husker, frem for eksempel Captain Easy, som er med i det her nummer af seriemagasinet. Det er jo rent faktisk, her har vi en serie, som faktisk for det første rummer noget mere. Der er noget viden omkring de steder, hun tager til, men vi ser også en kvinde, som jo, heller ikke, det er jo ikke nogen kæmpe barm eller noget, men som er tiltrækkende i form af de handlinger, hun udfører, og har, kan man sige, et almindeligt forhold til sin makker. Willie Garvin. Ja, den der handlekraften, og at det er en, der driver historien. Det var også en øjenåbner for mig. Der var en kvindelig tegneselskab, der hed Alison Bechdel, der lavede den der Bechdel-testen, som jo handler om, hvor mange minutter får de kvindelige karakterer i en historie på lærredet, og hvad er det egentlig, de driver, og foretager de så noget andet end at sidde og bitche over, hvad deres mand laver, eller er de bare sådan nogle
statister i historien på en eller anden måde. Ikke? Og det er jo fedt, at der kan komme nogen med et kritisk blik udefra og sige, kunne vi lige kigge på de her roller, I kører igennem, ikke? Og det er jo det, hvis man ikke tænker over det, så kører man jo bare på rutinen. Altså, så bliver alle ens karakterer nogen, der ligner en selv, og hvis man er en hvid cis-mand, så er de alle sammen hvide cis-mænd. Og det prøver jeg også nogle gange at bryde med, og så kan man også få kritik for det. Jeg skrev en historie, jeg ved ikke, om jeg fik kritik, men jeg skrev en ungdomsroman, hvor det var 2 brødre med en arabisk far og en dansk mor. Og der var der også nogen, der sådan stillede lidt spørgsmålstegn til, hvordan kan du skrive om det at være ung og brun i en ghetto ude til en forstad til København? Det ved du da ikke noget om. Så nej, men altså, jeg tager jo ikke stemmen ud af munden på nogle andre. Andre kan jo også fortælle de historier, men jeg synes jo altid, det er spændende at skrive om nogen, der ikke er mig selv. Og her synes jeg, der måske manglede lidt repræsentation, og så synes jeg, der var noget spændende i det her med at fremstille en indvandrerfamilie, som ikke var den her ene ting, som man ofte ser, men at det var sådan lidt en rodebutik, som mange familier jo er, hvor at det er blandet, og de er vidt forskellige, og de er ikke kriminelle alle sammen, og der er nogen, der er... Ja, altså de har forskellige personligheder, og det er forskellige dilemmaer, de står i, og de reagerer forskelligt på det. Og det har ikke noget at gøre med deres hudfarve, det har noget at gøre med deres sociale bagage og ballast, hvad de har med hjemmefra. Ja. Så ja, jeg synes, det er en svær en med repræsentation, fordi hvem må skrive om de her ting? Må jeg godt skrive om en kvindelig hovedperson, hvis jeg ikke selv er en kvinde? Jamen, det er jo lidt nødt til, for jeg er jo nødt til at både at tænke ud af min egen dumme boble, det synes jeg er vigtigt. Det er vigtigt for mig som fortæller, at jeg sætter mig i nogle andre sted. Det er jo ikke kun læseren, der skal sætte sig i andre sted ved at læse noget. Det er jo også mig som forfatter, der skal sætte mig i andre sted ved at skrive om nogen, som ikke er mig selv, og som ligger langt væk fra mig selv. Det giver også mig en empati og en forståelse for mine medmennesker, som jeg synes er en virkelig positiv bivirkning ved at være forfatter. Og så giver det jo netop også noget diversitet i folk, der læser det og kan sige, nå ja, det kunne jo også være mig, det der. Så det er da noget, jeg tænker over nu. Det gjorde jeg nok ikke for 20 år siden, men det gør jeg da nu, når jeg tegner lyd ved Leo for eksempel, at lige huske, at der sidder altså også nogle drenge med afrikanske træk ude i de forskellige klasser, og få nogle af dem med ind, eller nogle piger med mellemøstlige, eller et eller andet, nogle med tørklæde, eller altså sørge for at få dem med, altså, eller rettere tegne verden sådan, som den ser ud. Det er også sådan en pet peeve, eller hvad kan man sige, en irritationsmoment, jeg nogle gange har haft med nogle andre, ingen navne nævnt, men med andre tegneselskaber, at det er sådan noget, hvor folk går rundt i noget tøj, hvor man tænker, sådan der ser folk jo ikke ud i dag, jo. Altså prøv lige at kigge der omkring. Da jeg lavede mit første album, De Lange Næsers Nat, der var det mig for eksempel meget magtpåliggende, at moden var præcis et tværsnit af, hvordan det så ud i lige præcis 1998-99, hvor det album blev lavet. Og sad jeg inde på Strøget, simpelthen på en bænk med min blog. Og i den tid, det tog folk at gå forbi, så fik jeg simpelthen skitset dem ned på papiret i lynende fart. Fordi, og det er jo så syret at se på i dag, hvis man finder det album et eller andet sted, i antikvarisk eller på biblioteket eller et eller andet, at der er sådan nogle gummipigtasker, der er nogle solbriller med sådan nogle kæmpe store solbriller. Der er noget sådan mærkeligt papillothår. Der er de der Buffalo-støvler, som var sådan en halv meter høje i sålen hele vejen. Og alle mulige ting, som var noget, man gik i på lige præcis det tidspunkt. Og det synes jeg var vigtigt at have med. Jeg ved ikke hvorfor, men det var vigtigt for mig, at det skulle ligne den verden, som var lige nu. Sådan et tidsbillede, hvor den der dovne serieskaber, der bare tegner den samme hættetrøje, som han har tegnet siden 1981, det er sådan noget, jeg bliver irriteret over. Andre er måske ligeglade. Og repræsentation, det var jo noget, som King Features Syndicate synes burde være en del af avisstriben Beetle Bailey Basserne i 1971, hvor de introducerer en figur, der hedder Løjtnant Flap, som er den eneste afroamerikanske person i serien. Og han kommer... Vi snakker også om Frøken Olsen. Men han kommer så til lejren i 1971 som et resultat om et ønske om farvede personer i serien. Og han bliver så
en rigtig farverig person. Altså ikke alene er han farvet, han er sindssygt farverig. Den her stribe, der ser vi i silhuet. Det er ham, der kommer der. Nå, ja, okay, jeg troede, det var ser vi i silhuet, ser vi så Jens Fup. Han har vagt, og så siger han så holdt, for der er en, der kommer hjem. Og så ser vi så en person, som har mexikanerhat på med en fjer i. Han har sådan en eller anden form for tæppe rundt om, så er et stort bælte med guldspænde, og det er noget, der kunne ligne Buffalo-sko på os. Gjorde det her noget godt for de farvede, eller kan man så sige, var det et tegn på 70'erne? Jeg synes, at ofte, at de striber med bassen er læst, hvor Løjtnant Flap er med, så er han sådan en person, som minder lidt om Klinger i Mads-serien, ikke? En, der klæder sig ud i mærkelige tøj og sådan noget. Og der kan man så sige, men så er han det ekstra comic relief, som der er i serien, men er det her repræsentativt for den sorte befolkning? Ja, men det er jo så det. Altså, nu er vi jo uden en mærkelig sump, vi kan synke meget dybt ned i, som jo handler om... det er sumpen i Pløresødal-lejren. Ja. Som jo er noget med humor og repræsentation, synes jeg jo lidt... Altså, ja, jo, det hører jo til i alle mulige former for historier, men jo ikke, hvis man ikke må gøre grin med folk. Det er jo hele pointen med humor. Det er jo, at man må gøre grin med folk. Og hvis der er nogen, man ikke må gøre grin med, så er det jo ikke sjovt. Så er det jo bare, så skal de være med som sådan en straight person eller sådan. Altså det bliver mærkeligt. Så samtidig med, at jeg synes, det er dybt sexistisk at sidde og grine, at frøken Olsen render rundt i lovkort. Den skal du lige referere, hvad den her lille stribe, den handler om. Hun render rundt i lovkort i alle basserne, og skal altid bukse ned i det nederste arkivskab og finde et eller andet, og generalen, der sidder der og sveder ved sit skrivebord. General Langsom. Jamen, det er jo så ægelt et eller andet sted. Altså, det er jo så Benny Hill lavpunkt af humor. Men altså, ja, igen, det var en anden tid. Hun er jo ikke repræsentativ for noget som helst med kvinder at gøre. Hun er en historiemæssig trope, en kliché, som man bruger til at grine af General Langsom. Altså, det har intet med hende at gøre. Hun er bare en projektion af et eller andet. Den her bimbo-karakter. Og hvis der kun er bimbo-karakterer i ens historie og humor, så er det selvfølgelig problematisk. Nu snakker vi med mennesker med en anden hudfarve og sådan noget. Altså, jeg husker jo det der med, altså Empire Strikes Back, da Lando Calrissian dukker op. Jeg var da vild med ham. Jeg synes, at han var mega sej. Og det synes jeg da også er positivt. Så jeg er jo ikke sort, men derfor kan jeg jo stadigvæk spejle mig i det. Eller man kan være fan af Denzel Washington i de her... hvad hedder de nu? Ikke Taken, men de der andre film, hvor han bare knækker alle sammen. The Equalizer. Ja. Eller alle andre filmer, han er med i, hvor han knækker folk, som jeg elsker Denzel Washington. Er det så repræsentation, eller er han bare tilfældigvis en virkelig dygtig sort skuespiller, der spiller nogle roller, som lige så godt kunne have været hvide og sådan noget? I don't know. Det kan være, at jeg skal lade være at kloge mig på de her ting. Men jeg synes, det er fedt med bredde, og at der er alle mulige forskellige karakterer med. Men det er klart, hvis de skal være repræsentative, som jo ligger i ordet repræsentation, og man ikke må gøre grin med dem, så hold det op med at være... Så hold det op med at have det... Altså, så ophører pointen med det, synes jeg, på en eller anden måde. De asiater, som har været med i basserne, har nok også lidt samme form som den måde, du læste op på for 10 år siden, tror jeg. Formentlig. Ja. Godt, der ikke var nogen, der optog det. Men det er jo altid svært, når man har så enkel en tegnestil, og at man skal så repræsentere forskellige etniciteter, at man ikke... Altså, bare tegner dem, ligesom man vil tegne en hvid. Altså det er jo netop med de der små virkemidler, man ligesom kan symbolisere, at det her, det er en fra en anden verdensdel. Klart. Jamen, jeg så den der dokumentarfilm, der var lavet om Will Eisner. Han havde jo også nogle karakterer, en sort karakter, der var med i hans... hvor han netop også ligesom gik til det med altså et ædelt formål at prøve at netop repræsentere nogle sorte mennesker også i sin tegneserie, så det ikke bare blev sådan en hvid pølsefest. Men fik jo også pludselig skæld ud for, at han var racistisk, fordi han havde tegnet ham her med store læber. Men han er jo karikeret, og det er alle de andre karakterer jo også.
Så har hun jo tegnet nogen med store næser, eller nogen med store fødder, eller nogen med tykke maver, eller altså... Ja, det er bare et mærkeligt sted at rode sig ud, ikke? Det er ikke, fordi jeg har noget svar på det, sådan set. Og så kommer jeg til at tænke på i forbindelse med MASH, som jo også ligger og bliver udsendt her i 70'erne på en eller anden måde, har sådan et eller andet sammenfald med basserne. Der er nogle af figurerne, som sådan kan minde lidt om det. Der havde vi jo Hot Lips, blev spillet af Loretta Swift, jo, som vi jo desværre mistede her for få dage siden. Jo. Ja. Og jeg kom også lige til at læse lidt op på hende og sådan tænke, hvad har hun egentlig lavet siden? Det var ikke meget. Så der sker jo noget med kvinder, der bliver typecastet tidligt, at det er virkelig svært at bryde ud af de der roller der. På trods af, at jeg synes i serien, både hende og Klinger faktisk gennemgår en udvikling. Hun er ikke længere bare hende, som har det der navn Hot Lips, og det går tydeligt ud på, hvad det er, hun vil, og hun har så også en affære. Ja. Men jeg synes, til sidst i serien er hun en af de rigtig stærke kvinder, altså som sagtens kan følge trop med både Hawkeye og de andre. Ja. Var der også hende, der var med i Cagney and Lacey? Nej, det var ikke hende, vel? Der var en eller anden, hvor der også var 2 piger eller 2 kvinder, der var politifolk, sådan lidt kvindelige Starsky and Hutch serie, der kørte i 80'erne og sådan noget. Jeg mener det, og jeg gentager lige reglerne for verden ifølge. Ja. Vi slås ikke, og vi googler aldrig. Ja. Du nævnte også lige forsiden her, som er Johnny Hazard, eller som vi sikkert kaldte ham dengang. Johnny Hazard. Ja. Vi skal jo lige... Der er lige en detalje her, som der står på side 3. Der er desværre byttet om på omslagene, så Johnny Hazard-billedet på forsiden her hører til den historie, som kommer i næste nummer. Men nåede de simpelthen at skrive i bladet? Ja, det var da mærkeligt. Så kunne de jo have erstattet forsiden i stedet for at skulle sidde og lave sådan en disclaimer. Nå. Godt observeret. Ja. Men både Johnny Hazard og den serie, som er hovedhistorien her i det her nummer af seriemagasinet, Kaptajn Easy, har jo den her meget impressionistiske stil. Altså det er sådan ligesom impressions, altså det er det, man ser, det er det, der bliver tegnet. Men de har også begge to meget, når man starter med historien, så er det der hedder in medias res. Det vil sige, at H.C. Andersen, han vil starte sin historie med, der var engang en soldat, og han havde bla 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 gået så længe. Men i de her tegneserier, der starter man bare for eksempel ude i en lufthavn, og så bliver der afhentet en person, og så er historien simpelthen i gang, og så handler det om noget med noget opalsmugling. Nu har du jo selv gået meget ind i det der med at kigge på plots og sådan noget. Synes du, at det her in medias res er sådan en fortællemetode, som virker? Helt klart, altså, og jo kun, det bliver jo kun værre, altså, eller bedre, eller hvad man siger. I gamle dage i 70'erne kunne man jo godt bruge en time på at komme hen til noget, der mindede om første plotpunkt, eller sådan noget, før der ligesom historien gik i gang. Og de ser der, som nu kører nu, ikke? Der skal virkelig også opbygges en person, ikke? Så man til sidst er ved, og nu ved vi altså alt om din familie, og at du putter voks i håret om morgenen. Jamen, det er jo en klassisk fejl, man også ser, når nu underviser også børn i at skrive, når børn skal fortælle historier, så er det tit noget med, også i tegneserieform, så starter det med, at personen vågner om morgenen, og så børster han tænder, og så tager han tøj på, og så spiser han morgenmad, og så går han hen i skolen, og så er der nogen, der er lidt tarvelige i skolegården, ikke? Og jeg er sådan lidt, behøver vi alt det der med, at han børster tænder, og kunne vi ikke starte den? Hvad med at starte den her, hvor han kommer ind i skolegården, og de andre står og siger, du er dum? Altså, okay, så er vi ligesom i gang. Og det bliver jo kun værre, fordi at børn og unge i dag jo er vant til, at hvis ikke du fanger dem inden for de første 6 sekunder af den her YouTube-video, de vil se, så er de bare ude igen, ikke? Og man er sådan lidt, nå, okay, det var ikke lang tid, man havde. Og det tager jo som bekendt 2 minutter at børste tænder, i hvert fald. Ja, det behøver man ikke at se i real time. Jeg bliver lige signaleret med fakta her fra nogle officials, der skal bruge rummet til et eller andet. Jeg ved ikke, om der er nogen, der skal klæde om til cosplay eller sådan noget. Der sker et eller andet i hvert fald. Sådan er det. Sådan er det, når man er live. We'll do it live. Hvad har vi at snakke om historiefortælling? Jo, altså, jeg gik jo på filmskolen på sådan en masterclass
sådan et årig masterclass, og der fik jeg jo simpelthen jo tæsk med en treaksmodel i hele året der, så det sidder så dybt i mig nu, og hvis jeg ser nogens historie eller manuskript, så synes jeg er meget hurtig til at sætte en finger på, det er der historien går i gang, eller det er det her, der er det spændende, eller hov, nu er du på vej ud af en mærkelig sidetangent. Det sidder så intuitivt, jeg har det så intuitivt på mig. Når det så er sagt, når det er mine egne historier, så kommer de et andet sted fra, og så er det ikke noget, jeg sådan sidder og plotter ud på samme måde. Det er mere en intuitiv fornemmelse af nogle karakterer, der begynder at snakke til mig og gøre nogle ting, og så følger jeg ligesom med og holder fast i tigerens hale. Så der bruger jeg ikke plotmodeller til andet, end hvis der er noget, der ikke fungerer, så kan jeg godt finde på at gå tilbage og sige, okay, men hvad er det, der ikke fungerer? Prøv lige at lægge skabelonen ned over og sige, er der et eller andet, jeg har gjort forkert i min måde at bygge historien op på? Men ellers er jeg ret sådan blind på mine egne fejl, sikkert. det vil læsere af mine ting sikkert være enige i. Men så kan jeg jo også godt lide det der med, at hvis man skal jo kende de der troper og klichéer, og vide, hvad reglerne er, for at kunne bryde dem. Så det er jo også noget, jeg nyder meget med, at bygge noget op til, at det her, nu tror vi, det er det her, der skal ske, og så bare hive tæppet væk under folk. Og det var jo det samme, der skulle være med avisstriber dengang. Det skulle fange folk med det samme. Der var jo ikke nogen grund til, at man, når man startede på en ny historie, man gik ind i forhistorien, den kunne komme senere hen, og derfor er det oftest derfor, de starter sådan en medias res. Ja. Altså, en af de tidligste tegneserier, jeg kan huske at læse, det var min mor, tror jeg, der havde sådan noget Familiejournalen, hvor at der kørte sådan en historie, der hed Willy på eventyr. Og det var altid noget med, at de, så blev de angrebet af en løve. Så flygtede de ud i en kano. Og så næste stribe, som man så skulle bladre hen til næste, hun havde sådan en kæmpe samling af dem, så jeg bladrede bare forbi alt det kedelige, strikkeopskrifter og interview med de kongelige og sådan noget, og så hen til næste Willy på eventyr, som så startede med, at de var på en kano, og så blev de angrebet af en krokodille, og så fik de kæmpet sig fri, så kom de op på land. Og så næste historie startede så med, at nu var op på land, så var der hærmyrer, der kom og angreb. Altså, jeg tror simpelthen, at min frygt for de varme lande, den kommer af det der Tarzan og Willy på eventyr, fordi de blev angrebet, uanset hvor de gik hen. Så var der lige så snart, du gik 2 meter ind i en jungle, så faldt der en kæmpe kvælerslange ned fra et eller andet træ, og var ved at slå dig ihjel. Altså, det var hele tiden. Så ja. Og nu snakker du om, at du underviser unge i at lave historier. På det tidspunkt, hvor seriemagasinet udkom, og så her i 1976, der var det muligt, at læserne bare kunne sende deres serie ind, og så ville de komme i seriemagasinet. Og jeg spurgte dig, før vi begyndte, om du havde lagt mærke til, hvem der havde lavet den tegneserie, som var på den næstsidste side i den udgave af seriemagasinet, som vi har med. Gud, det er Peter Hartung. Ej, hvor er det sjovt. Peter Hartung, kendt som 5 gange gæstemedvært i Verden ifølge seriemagasinet, og så selvfølgelig som administrator på tegneseriefans gruppen på Facebook, og som ejer af Galleri Comic Art. Ja, ej, hvor er det vildt. Nå, det er sjovt. Og der kan man også helt klart se hans inspiration her. Hvad er det, han hedder, den blonde der? Det var så ikke Johnny Hazard, vel? Hedder det? Ja, det er Johnny Hazard, ja. Det er ham. Ja. Det er jeg ikke sikker på, at Peter Hartung har lavet den. Det er Svend H. Larsen. Men på en brydekamp herovre. Det er en brydekamp, og jeg er ikke helt klar over, hvad den går ud på, andet end at der er en beløb. Andet end at Bobby vinder. Ja. Ja, nå, vildt. Jeg ved ikke, hvor længe vi har snakket. Jeg ved ikke, hvornår vi bliver smidt ud herfra. Du må være piloten på det her. Det, jeg synes, det var meget fint, at der var en, der signalerede med Faktor, at vi skulle til at stoppe, og så skal vi jo have en masse cosplay ind. Det minder mest om noget manga-tegneserie, som jo er meget populært. Også her. Jeg ved ikke, hvad folk er klædt ud som. Jeg er helt blank. Ja, så vi er bare gamle. Sådan må det være. Ja, men det har været dejligt at sidde her og være gamle sammen. Palle, hvad skal du lave nu? Jeg skal tilbage i min stand og dele nogle skrabelodder ud til nogle heldige vindere, forhåbentlig. Eller ikke forhåbentlig. Jeg skal helst ikke have for mange vindere, så har jeg for få præmier nemlig. Og i dag har jeg lige solgt en original af min... solgt simpelthen original forsiden af Fusion, som var det her rollespil, jeg lavede i år 2000, som udkom på Østersøen i år 2000. Og der havde jeg tilfældigvis i dag, i går, da jeg skulle pakke til at komme herud, så puttede jeg så ville jeg tage en masse originaler med. Dem samlede jeg i sådan en mappe. Der var allerede noget i mappen, så den tømte jeg. Det var sådan noget portfolio, jeg har været rundt og vist på nogle reklamebureauer og forlag, altså tilbage i
2001, 2 stykker. Så den tømte jeg, men så bagerst, der lå forsiden til Fusion, og så tænkte jeg, gud, det er meget sjovt. Det er længe siden, jeg har set den. Den tager jeg sgu lige med. Så var der en, der købte den. Så ja, tilfældet, eller forsynet, eller skæbnen, eller et eller andet ville, at den skal hjem og hænge på Thomas' væg, hvis han får lov af sin kone. Ja, så det er lidt sjovt, og netop også det her med at møde folk, og fortælle om sin proces, og vise nogle ting, og forhåbentlig gøre nogen glade. Altså, den der tegning har jo ligget i min skuffe i 15 år, uden at blive kigget på, i hvert fald. Så fedt, at den kunne komme hjem hos nogen og gøre glæde. Tillykke med det, Thomas, og tillykke med salget, Palle. Det var dejligt at mødes med dig igen, og den her gang med mikrofonen tændt. I lige måde. Stor fornøjelse. Tak fordi jeg var med. Verden ifølge Seermagasinet er snart tilbage igen. I mellemtiden kan du høre nogle af de andre episoder, som du finder i din favoritpodcast-afspiller, og på seermagasinet.dk eller nummer 9.dk. Du er altid velkommen til at smide en mail til klatteplankeværet@seermagasinet.dk eller skrive en kommentar inde på hjemmesiden Seermagasinet. Det var Verden ifølge Seermagasinet for denne gang. På genhør.